Så er vi tilbage her med Ringsted Live, og jeg håber, der er nogen af jer, der allerede er tunet ind og som kigger med nu, fordi vi har en helt unik og fantastisk gæst med, som vi skal lave et lille interview med. Men først så vil jeg lige anbefale jer, hvis I kigger med derude, I kan godt stille nogle spørgsmål live, så kan vi lige læse et par stykker ind, sådan, så vi kan spørge vores gæst om, hvad I har på hjertet. Samtidig med, må I også godt lige sende et likes ind over skærmen, I må også godt sende nogle hjerter, så vi kan se, I er derude og I følger med. Så Ringsted Festival, vi vil gerne have lov til at byde velkommen til... Stop. What's up? Det er ikke dit show, det her. Jeg synes, du skal smutte ud, og så tror jeg, jeg taler med mine fans. Okay. Hvad så, Facebook? Mit navn er Gulddreng. I dag har jeg min trovæbner med på Ringsted Festival, og vi skal svare på nogle spørgsmål. Så fyr dem af. I må også gerne fyre nogle likes ind over skærmen her. Det kunne være rigtig fedt. Jeg elsker hjerter. Kom med et spørgsmål. Jamen, så kan vi jo lige spørge herover, er der overhovedet nogen, som kigger med, eller? Ja, vi er oppe på midten af de 20, indtil videre på der er nogen minut. Med. Okay, super, vi kan sagtens få mange flere med og sådan noget. Ja, super. Jamen, vi går lige tilbage igen her, og så skal jeg lige høre. Gulddreng, fordi vi har jo allerede rigtig mange, der har skrevet til os, og dem har vi valgt at skrive ned her, fordi Julie Slot og Christina Wienholdt har spurgt, vi vil gerne vide, at hvis du skulle bo i et andet land, hvilket land skulle det så være? Legoland. Fedt. Maria Brandt spørger, hvordan er det at have så mange fans, som du har? Og kan det nogle gange blive for meget? Man kan ikke få nok fans. Jeg elsker det. Ved du, hvor mange fans du har? I hvert fald 100 millioner. 100 millioner. Josefine Jessen Lind spørger, hvilke par solbriller, der er dit ultimative yndlingssolbriller? Det er så svært. Det er ligesom at vælge mellem... sådan en spørg, så jeg tror, jeg bliver nødt til at sige de dyreste. Fra Versace. Samtidig så spørger hun også, hvordan har du så pænt et skæg? Det er gode gener, smukke. Jeg havde lige håbet på at få nogle råd, men det her var der så ikke. Det var generne. Du kan ikke, du ved, altså, hvis du sprayer guldspray på en lort, så er det stadig en lort. Nej, det var lidt sagt. Det er fair nok. Nej, men ikke lige så pænt, som der er langt fra med dig. Ja, lige så pænt. Super. Susanne Rose Jessen spørger, hvordan valgte du navnet Gulddreng? Jeg sådan slog op i en bog, hvad er det bedste navn i hele verden? Og så valgte jeg det. Hvad er det for en bog? Sådan en hemmelig bog, jeg har skrevet derhjemme. Verdens bedste bog. Den kommer snart. Super. Heidi Kær spørger, hvis ikke du var blevet sanger og musiker, hvad lavede du så? Så havde jeg været konge. I Legoland? I Legoland. Fedt. Patricia spørger her, hvem var du fan af, da du var barn? Remy. Og Remy? Sidenhen så blev jeg fan af hans pige. Og det har været lige siden. Jeg tror lige, vi prøver at gå over til pigerne herover og se, om der er kommet noget ind på Facebook. Er der nogle spørgsmål her? Der er ikke nogen spørgsmål endnu, men der flyver hjerter og likes konstant. Der er masser af hjerter, masser af kærlighed, masser af likes. Ja. Super. Jamen, gulddreng... du forstår. De tør ikke stille spørgsmål. Jeg kan godt forstå, at I ikke tør stille spørgsmål. Det er også svært, du ved, sådan... hvad skulle man spørge Gud om, hvis man havde sådan en chance? Det er sådan lidt det, jeg gør, eller hvad? Ej, det var for meget. Var det ikke det? Eller var det sjovt? Jeg ved det ikke. Ved I hvad, Facebook? Tusind tak, fordi I så med. Jeg vil sige, at jeg håber, vi ses en anden gang. Måske i Royal Arena. Som måske bliver sidste gang, I har mulighed for at se Gulddreng. Det ved jeg ikke. Det kan også være, at der kommer en hel turné efter det. Jeg ved det ikke. Se min dokumentar, læs min bog, køb mit album. Der kommer måske et album, eller hvad? Jeg ved det heller ikke. Følg med. Hej, hej. Ringsted Festival, tusind tak, fordi I så med her i interviewet med Gulddreng.